Den er bare kæmpe stor, den båd. Han kan næsten ikke skubbe den. Som han siger, hvis der skal stå til at redde der, hvordan fanden får de den så op? De skal, eller hvordan støtter de den så? Den vælter der sideværs. Det kan man selvfølgelig også gøre. Han går bare lige ud her. Nu vil de med det der maskineri der, som er med en snor helt dernede til